Begge kører af banen, faktisk. Hvor er Marco? Marco kommer der, og så... Marco kommer her på ydersiden. Ude i det grønne glatte her. Hvad gør Marco? Han holder den! Marco holder den! Prøv at se her! Det er Marco Sørensen, der går forbi dem nu. Og Sam Bird, han blev overhalet af to danske missiler. Så har vi to danskere i front. Hvad sker der her? Kom så. Kom så, Marco. En hop i banen der, der... Og jeg hører lige de engelske kommentatorer i min høresnegl, der siger, at Denmark 1 and 2. Og det skal jeg da lige love for her op igennem med Rouge. Fantastisk overhaling af Marco Sørensen her, der så, at de to førende... Ja, og pas nu på, drenge. Nu går Kevin på angreb på Marco. Og Marco, han tager det stille og roligt. Han bliver i sin bane og bremser flot ned. Marco bliver presset af Kevin. Men og så længe de ligger sådan der, så kan Sam ikke overhale. Det kan ikke, og nu får vi altså at se, hvor meget speed Marco egentlig har i bilen, for han har jo altså ligget lun på tredjepladsen gennem hele løbet og fulgt de to forreste stort set uden problemer. To gode sving, så trækker han lige 10 meter. Det er altså rigtig, rigtig flot det her, men sikkert en overhaling af de to forankørende, der sinkede hinanden i busstopchikanen, og det udnyttede Marco altså som en, ja... Jamen, en gammel erfaren rotte her. Ser vi det så igen, hvor Sam Bird prøver på ydersiden. Det kan faktisk ikke lade sig gøre. De bremser meget, meget sent begge to. Og Kevin her ind over Kevin. Og så kommer Marco altså udenom. Og først ind på det Marco. Der glatte. At han overhovedet tør køre det ind. Skidt og møg og dækrester. Fantastisk race det her. Men Bo, Sam Bird snyder jo altså genvej for at få vinde placeringen. Så ja. Den der havde ikke holdt det der. Nej, og jeg tror faktisk, at Sam Bird han går lidt af gassen her, for han ved godt, at han skal give Kevin sin placering igen. Men prøv nu at se her i på hver side. Til højre. Først til højre, og så til venstre. To. Det er da helt vanvittigt, det her. Og ISR-teamets fanklub her, ja, de holder selvfølgelig med Sam, men de har altså to danske vikinger. Ja. Pas på vikingerne, tøser. Ej, se Marco her, hvordan han trækker fra. Var det Marco, eller egentlig ved at hente med en omgang? Er... Det er ikke Richie Stanaway. Nej, det er Marco, han har trukket. Nej. Det og så prøver han igen Sam Bird på Kevin, og den her gang tror jeg altså, den er svær. Den er svær. Men de har altså... Og så kommer Stuart Bianchi på ydersiden her, og Fritz er også forbi, og lige pludselig har vi altså både... Det er ikke godt for Kevin her. Bokser ned på en 4. og 5. plads, og så ligger Arthur Pig i den gule bil her og presser på. Du godeste. Men flot kører der Sam Bird, han har altså skabt et løb, det må man Fritz sige. Fritz her helt ude og hente den helt ude. Og så er Fritz færdig. Og det koster pladser det her for hollænderen. Tre ved siden af hinanden på vej ned mod Jerus. Går det godt det her så? Det er godt for mesterskabet, at Fritz han får den tur her. Også Sam Bird for den sags skyld. Altså det her, det kan der kun få folk til at tage ud og se et World Series løb. Det kan i virkeligheden, an. Ja, I kan selvfølgelig også blive enige at se det her på Eurosport, for vi viser jo alle løbende, men hold da op et race her. Det kan kun anbefales, der er faktisk gratis adgang. Man kan gå ind på hjemmesiden World Series by Renault og printe billetter ud, så er der gratis adgang, og der er faktisk pit-adgang. Man kan komme helt ind og røre og se og hilse på kørerne. Prøv at se her, det er sådan. Han er bare ude af billedet. Han er simpelthen ikke... Jamen, jeg er helt målløs. Han, med det, ja. Han slog simpelthen et hul på 3 sekunder på den første omgang, og han var i spidsen og viser, hvor meget overskud han rent faktisk havde i Lotus-raceren. Men er ikke også noget af det, der kendetegner en Marcus Sørensen, at hvis han først får plads, så kører han. For han kan udelukke alt, og så bare... Ja, han fik en fin tredjeplads i Monaco. Her har vi så Marco i spidsen af feltet, og bag ham Bianchi. Og så er det altså Sam Bird, og så sidder vi længere nede. Vi har faktisk fået Kevin Magnussen tilbage på en fjerdeplads. Ligger og kæmper med Arthur. 6 lange minutter, Bo. Vinder på det her, smutter forbi. Så er vi tilbage så med nogle triste billeder, så er vi tilbage til noget positivt, fordi Marco Sørensen er altså i en solid føring, og der han kommer ikke tættere. Jules Bianchi. Nej, Marco kontrollerer det fuldstændig. Det eneste, der kan gå galt her, det er altså et eller andet med mekanikken, så alle hjemme i stuerne må altså venligst krydse fingre og tæer for Marco her de sidste par minutter. Det vil være karrierens absolut største resultat for nordjyden. Og et resultat, han simpelthen har kørt sig til ved at være den bedste i det her løb. Og så en god satsning for et team, der snupper en nordjyde og siger, vi ved, han kan. Ja. Det er jo en imponerende historie. Det er jo simpelthen en historie, som næsten kan få tårerne frem i øjnene. For Marco, der jo egentlig, da han havde kørt sit sidste løb i Formel 3 sidste år, ja, der anede han ikke, om han var købt eller solgt. Havde ingen sponsorpenge med sig af betydning og havde ingen kontrakt for i år. Men på vej hjem fra den sidste Formel 3 løb, ja, der bliver han ringet op og spurgt, kan du være i Barcelona i år morgen, fordi du skal teste en Renault World Series. Og det kunne han selvfølgelig. Og resten, det er jo nærmest historie. Marco kom ned til testen i efteråret 2011 og satte hurtigste tid af alle. Og så blev han altså tilbudt en kontrakt med Lotus-teamet her. Hvordan gør man det? Og nu er han ganske simpelthen på vej ind i Formel 1.
Hvis han gør det her ret mange gange, ja, så tror jeg ikke, det skal på nogen måde udelukkes, at vi ser. Det er i hvert fald andet løb i år, han ligger i front, selvom at Jules Bianchi kører hurtigst omgangstid. Men Jules har også noget at jagte. Marco, han ligger her, han skal bare have tiden til at gå. Han har snart kun et minut tilbage og en omgang på. Og ja. Så er der en kæmpe, kæmpe triumf. Det kan næsten ikke blive større. Han kan ikke holde racerne på asfalten. Nå, jeg er tilbage igen til den sidste omgang. Kom så, Marco Sørensen kører ind til den største triumf nogensinde. Både for ham og for teamet. I hvert fald i deres World Series-karriere. Det er jo i det hele taget første gang, vi har danskere med i World Series. Der er jo mange eksperter, der mener, at Renault 3,5-serien, ja, det er den skrappeste formelklasse uden for Formel 1. Det brimler med talentfulde kører her, og jeg skal i hvert fald ikke argumentere mod det, for jeg er helt enig. Jeg kan se mindst 10 mulige løbsvinder i feltet her. Ja, vi kan bare tage det her. Yellow Lee. Ja. Ja. Vi har en French, vi har en... jamen altså, de kommer dernede af. Men Turini er også en, der har kørt sig til det her via sejr. Så det er jo et uhyre stærkt felt lige præcis i år. Har faktisk overtaget GP2's status som den primære fødeklasse til Formel 1 de senere år. Alle kender jo historien om Sebastian Vettel, dobbelte verdensmester. Ja, han har aldrig kørt GP2, han røg direkte i Formel 1 fra World Series her. Ja, han nåede engang kørt sæsonen færdig. Og i år, der har vi Toro Rosso-teamet jo, som med Jean-Éric Vanier og Daniel Ricciardo, de er også begge kører, der kørte race her i World Series så sent som 2011. Martsenko i problemer her, Nikolaj. Martsenko fra Rusland med en gigant flatspotter her på falderæbet. Og der er jo ingen tvivl om, at nogle af de her teamserier, de har skruet bilene op, så de bruger lidt for meget dækkende, hvor andre altså kan beherske hele vejen igennem. Og der kan vi jo så sige, der hører de jo altså heldigvis til det hos Lotus-teamet med Marco Sørensen. De har bare ramt det rigtige opsæt. Sådan er god hele vejen igennem. Marco, ene majestæt, på vej mod det ternede flag. Gennem Blanchimont for sidste gang. Et andet af de meget, meget legendariske sving her fra Spa-Francorchamps. Flat 6. gear. 250-60 km i timen. Man løfter altså ikke. Og så ned i den nye chikane, som erstatter den gamle busstop-chikane her. For sidste gang. Og så den sidste chikane her. Kom så, Marco. Vi krydser fingre. Det ternede flag er ud. Marco Sørensen er på vej mod sin første sejr i World Series by Renault. Hænderne er oppe her. Kigger ind mod teamet. Triumfen er en kendsgerning for Marco Sørensen, 21-årig aalborgenser. Den sejr, han blev snydt for i Spanien, den er her, og så oven i købet på Spa. Det kan ikke blive flottere rammer. Jo, så skulle det have været Monaco, men der blev han også et godt resultat, men her kom sejren. Og jeg tror faktisk, hvis du spørger Marco, om han er tilfreds med at bytte sejren fra Aragon med sejren her på Spa, ja, så vil han sige ja. Det er alle køres drøm at vinde på Spa-Francorchamps, ligesom det er alle køres drøm at vinde i Monaco. Fordi alle ved, at hvis man kan vinde på Spa-Francorchamps, ja, så er det fordi, man er en topkvalificeret kører. Sam Bird slutter 3'er. Dermed er han altså en solid føring i mesterskabet. Robin Frins, der altså kommer ind på en 7. plads. Ja, han holder en anden plads nu. Marcus Sørensen kommer faktisk op på 3. pladsen med det her resultat. 39 point. Så er han kun 7 point efter Robin Frins på anden pladsen. Og der er et løb igen i morgen på. Kommer vi igennem det her? Kommer Marco igennem det her? Han holder her. Det bliver jo desværre for ham lige at kapere det her, hvad der egentlig er, han har præsteret her. På at se til venstre, der er der Mercedes Grand Prix reservekører, og til højre for ham, der holder Force India og Ferraris reservekører. Dem har Marco sådan, altså Marco slået. Fair and square. Så. Det er gode billeder, det her. Marco Sørensen vinder her på Spa. Tredje afdeling af årets World Series by Renault. Eller reelt er det fjerde afdeling, men det er tredje løbsweekend. Prøv lige at se nogle bedre. Ja, det mangler kun et Dannebrogsflag mere, for Kevin han havde i den grad fortjent at være på podiet her. Ingen tvivl om det. Toppen af den her resultatliste også. Men altså, vi må nøjes med en. Nøjes. Det men der kan vi også godt. Men der er jo altså, som du siger, en dag igen i morgen. Der, dag, der må være en tændt Kevin, fordi han er sur over det her. Der er ingen tvivl om, han bliver kørt af. Vi nyder lige de her billeder her. Prøv at se. Vi har altså en nordjyde. Marco Sørensen øverst på podiet her, sammen med sin ingeniør og to store navne i motorsport, men Marco er større nu. Du mærker de tre navne her derhjemme, fordi det er meget sandsynligt, at det er, ja, vi kan jo kun håbe på det, men at de om et par år vil kæmpe mod hinanden i Formel 1. Marco Sørensen, Jules Bianchi, Sam Bertz. Stort tillykke herfra. Bo Balser Nielsen og Peter Måle. Vi nærmer os afslutningen. Vi er tilbage igen i morgen med mere World Series by Renault i søndag aften sent.